Sådan der. Hvor er den går ned? Er det vel første sådan du? Damn, det var banger cleave. De der mobs, der spawnede, kan jeg huske. Er det time-based? Nej, okay. He is running. Jeg kan ikke spille med den her hund. Det plejer man heller ikke kunne. Bare rolig, jeg dræber den. Nå, så blev du one-shottet! Du kiggede din fucking... No, fuck! I got it! Fuck you. Blev man bare one-shottet? What the fuck, det kan jeg ikke huske. Jo, der er aldrig alle noget, det var. Jeg fik Hvor tre. fanden er han? Okay. What the fuck, ikke nogen inkpot? Jeg skal have den ene af de der waste der. Vil du have en waste? Fuck, du blev lige bollet. Det må jeg nok sige. Hvad er det? Nå, det var et felt. Er det den der lorte council fight nu? Ja. Så efter det så cool. Ja, den nemesis. Ja, det var det, Sharon, der var det. Det var Sharon. Nå, det der LOS Mechanics. I should be cross over your brutal attacks upon my Skal man underlings, give... but I must admit, you provide splendid entertainment. Skal nok alt det her, der. Perhaps he was right after all. Jeg kan ikke huske You det. do show great potential. Enough games, Azara. This shall be the final day of I your don't have a twisted target. reign. Come, my loyal servants. Greet our guests. Okay, vi nakker bare den ene After hver, all, tror jeg. they travel Ja. such a Åh, long der kommer way flere to mobs hernede, det er rigtigt. Ja, det er lorte trash. Det er sgu da rigtigt. My subjects seldom face a true challenge. You will try to provide them with one, won't you? You have proven entertaining so far. Now it is time for the real show to begin. Okay, Okay, jeg nakker kvinden. alright. Skal de dø på samme tid? Kan du huske det? Men det er i hvert fald. Ja, jeg læser lige. Vi kan også bare bytte. Kan du ikke bare tårne den? Så kan jeg... Okay, det kan vi ikke. Jeg kan ikke tårne tilbage. Nej, man skal dræbe de der sparks der. Kan man det? Ja, det gør ikke så meget damage. Der lød et eller andet charge. No. Nå, kan du huske de her fucking decrease, der var? Okay. Og skal ind og soak det der. Ja, han kastede der i lang tid. Jeg er blevet ond her. Skal jeg bare dræbe dig? Or suffer the consequences. Nej, ikke længere. Eller hvad? Jo. Det tror jeg bare, det ved jeg ikke. Du er fucking død. Jeg er ikke Okay.
Spørgsmålet er, hvis jeg dræber... Nej, Du kan ikke nakke nogen af dem, jo. Lige nu. det går i hvert fald langsomt. Du skal vente på, at de gør en eller anden mekanik, hvor de står på. Ja, I am wary of the spars. han kaster et eller andet på et tidspunkt. Jeg tror bare lige, jeg ved ikke rigtigt. Feeling the pressure from Pashma. Nå, jeg tror det er fordi man skal skifte. Ja, det kunne være, hvis vi skifter. Men han kommer i live lige om lidt. Lang tid. 2 sekunder. Fuck. Ja, okay. Bare dø, ja. Ja. Okay, I guess man skal skifte. Det var sådan en debuff, da man fik 10 stacks, blev man mind controller. Ja, okay. Så er det. Jeg døde efter 1 minut og 8 sekunder, så det er nok 45 sekunder, kan vi bare skifte. Ja. Men så skal jeg på en eller anden måde få akku på den jo. Ja, true. Du er ikke inde, hvis... Jeg er ikke shadow mode. Nå, vi tager det samme igen også på. Alright. Jeg tror når han laver sit charge, så løber jeg lige over. Gør lidt damage. Hvor mange stacks er der? Jeg har 7. Okay. Lidt længere. Ja, jeg ved ikke Jeg rigtigt. giver ham. Du skal taunt nu. Hvor fuck er min taunt Jeg overhovedet? har 9 stacks, bro. Prøver. Hvor fuck er min taunt? Det er den der. I am wary of the spars. Åh nej, den er ikke nede på mine keybinds. Holy shit. For the consequences. Fuck, er du ikke den på keeper? Det er fandme re. Vi skal se nu. Ja, okay. Vi har lige snakket om, at du skal taunt. Jeg troede, den var nede på max. Hvorfor fuck var det ikke nede på min bars? Altså, fuck. My bad. Så kommer din combust. Combo! Nej, du skader ikke noget på mig, Pete. What the fuck? Pageant grows Fuck, du skader lidt. Du har sejlet til 10 sekunder. Dø nu bare, mand. Prøver. Jeg elsker, når man er mindcontroller og bruger en til boss, så nu har jeg ikke boss til at lande nu. Og det resetter forhåbentlig. Dræb mig nu for satan. Du står jo ikke engang i det der damage nede, jo. Men jeg står i alt det her lort. I am wary of the spars. Nej, jeg døde ikke. Nå, det er jo der, du blev mindcontroller, I guess. Vi kan den ned på min bars nu. Kan man op ned her egentlig? Okay, det kan man. Okay. Okay. Vi er sådan nogle fucking blasters mere. This pageant grows tiresome. Wow, 5 stacks. Det er næsten lige før vi når at dræbe dem. Ja. Du har 7. Okay. Min dør lige om lidt. Måske. Og måske jeg ikke skulle have tårnet. Nu gør han det der. Okay. Lidt damage med ham. Okay, jeg dræber hende nu. Vi har 9 I sekunder. am wary of the spars.
Fuck, vi er or syge. suffer the consequences. That's damage here. Show such heart. Preparations dagger. are nearly complete. I await your arrival below. Skulle du have lavet chest, eller hvad? Ja, jeg har ikke collectet den i hvert fald. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge det her. Godt skib der, tror jeg. Så cool. Okay, lad os bare newcomer og se, hvad der sker, I guess. Presence Yeah. here. Tendrils strangling my rival. mind. Locks weaken. The world screams. 18 mil, det er jo ikke så meget. N'Zoth rises once more. Okay, er du ready? Out there, Ja, buddy. Titan pillars. Oh, fuck. The Troll. There's no time to warn the others. Skal Jeg jeg... gør Ja, jeg gør det. det. We will not Okay, jeg trykker succumb ikke. to madness. Nå. Hvad laver du, bro? Jamen, Nu kommer du Caster ikke gik... ind, Caster gik af, men... De bliver ved med at stå der. Ja, nu. Their whispers are driving Det var da me fordi, du hoppede ud af den. mad. Oh shit, vi er 4. Og nu er der tentacles. Jens fucking... Nå, nej, det er ikke det der. Det er mobs. Fuck, det er svært. No way, der er ikke droppet en fucking walklate. Nicely done. It is so No. almost to exceed my expectations. If only your Nå, friends så mangler had vi been kun as dronningen. capable. That human novice and the pale elf with the sword. Ah well, acceptable losses. Liar! Now, is that any way to repay me for my generosity? Nå, For skal the jeg... Hvornår skal jeg privilege blotte I have sidste seen spørgsmål? fit to grant you. Bare pulle Vel eller bare, ikke? når hun spawner. Here, Først så skal man dræbe de der to bøsser. prove yourselves worthy. Ja. Find me in the circle of stars. Mystic Secool har du aldrig nok en Secool. Hvad mener du? Du har aldrig dræbt... Har du Queen of Shower Cutting Edge? Ej, det er også tragisk, I ikke fik den legit. Hvis du skulle blame en fra raiden, fra guilden. At last, the final preparations. Fordi I var jo fucking tæt på, kan jeg huske. Nogle af de der warlocks der, Audience. der ikke finder det spills. Fuck, det var også bare en lorte fight, mand. Stay vigilant. Man skulle have LOS bag den her ting sådan 10 gange. Schemes within Yeah. schemes. She wants something. You must indulge Nej, the skal vi vente på det her, eller hvad? nature of tonight's entertainment. We have waited so very long for this moment. Ja, RP. And we simply cannot resist savoring it. Without further ado, the stage is set. Jeg ved ikke, man jeg kan ikke huske, at man skulle dræbe dem samtidig. Legions arise. Serve your queen's Jeg ved heller ikke, at command. det her konsol bliver et problem. Det finder vi ud af. Ellers så trykker vi bare på det. Nå, man skal I fucking... call the cursed lovers to enter the stage. Okay, let's go. Killingen. De har jo ingen liv, det med. Their eyes long for one another, yet their gaze Nej, jeg gemmer med til. There is no power I cannot defile. Hvor er hun? Og hun er herovre. What the fuck? You've grown complacent. Queen's Decree, hvad? To liven the field.
Okay, man skal bevæge sig. Eller man skal ikke bevæge sig. Jeg får vist en defense. Allahu Akbar! Okay, der skete ikke så meget. Der er hun. Jeg tror bare, vi skal nuke de der mobs derovre. Kneel before your queen. Oh shit, jeg bliver beckoned. Siren, Ble- come forth. Gør jeg også. Vi er idioter, jo. Power from these Det var ancient ærgerligt. wards. Rattle the chains that bind Det him. hvor længe man... Save us. Indtil man har taget fucking meget damage under begge. Det kan være, vi tager det nu, I guess. Altså, bossen er ikke reset. Come to this realization. Men den er jo Infinity, den er jo ikke... Damn, det her det er jo The Way, de er the Proud One, nakker på bossen selv nu. Ja, Jade må... Nej, en resetter, fuck. Proven yourselves. Okay. Vi blev begge to charmed. Det her, vi skal bare gå væk fra den der lille en, der hiver en hen i scenen. Ah. Man skal bare gå væk fra den der elver der, når jeg starter bossen. Jeg lægger. Jeg kan godt, det skal. Bossen er i gang. Skal jeg bare solo nu? Min skærm gik bare gray screen. What the fuck? Kan jeg logge ind igen? Så skal jeg ikke solo der boss. Holy shit. You got this. Jeg er ved at dø i de her fase 1, fordi de har dem begge to. Jeg dør. Oh, fuck det. Så nu dør du også, du er stadig. No. Lol. You have proven Logger ind til, at jeg er yourselves døde. Jeg simpelthen intet af magen. Altid. Du der er der intet også, sgu da. Du startede boss nu, ved du. Du sagde sgu da ikke noget, du ikke var der. Unlucky. Okay, så det er sådan, man skal gå væk fra sådan en rune eller sådan noget. Nej. Den der bækken der, du skal gå væk fra den der elver, der står og kysser dig. Nå. Det lyder hot dog. What news? Ja, jeg tror det er en range mechanic. Spawner de her bøsser. Altså den starter kun når du trykker på den her, bro. Nå. Så er du. Okay, vi er klar. I call the cursed lovers Jeg to bruger ikke enter gulderen the som minimum stage. til det, fuck mig. Their eyes long for another, yet their gaze incurs calamity. Hvordan blev vi one-shottet af dem? Charge Spear, Monka, Jan Mechanic. There is no power I cannot defile. Kommer der en dul? How can you win if you Og den her, Okay, jeg nuke dem der. No. Oh! så går du ind i line, de Bliver man one-shot af linjen? Hvad fuck, man? allow me to Okay. har du altid gjort, hvad snakker du om? Jeg troede jeg skulle ikke, man gjorde det nu, mand. Fuck er det? Man kan ikke engang se på damagemeter, hvor meget det Nej. Unlucky. Okay. Fucking lort, det var også. Nå, jeg prøver bare at dø nu, I guess. Du kan også lige teste det der backhand. Nå, ja, men jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Jo. Spawner hun bare ind i midten? Nej, det kan man få, om står.
Prøv at se. You are Det er nu bliver det bacon. Nu skal jeg finde den der hun står inde i midten nu, så skal jeg løbe væk fra midten. Den der. Og så løber jeg ind mod hende. Og 1. Og jeg var langt nok væk. Der. Okay. Ja, så spawner de dem op, så de skal dø. Dem stunner vi bare ind i midten. If you stand divided, Okay, vi har den her boss easy. he was wrong. You have proven yourselves unworthy. Det kan godt være, hun bare spawner ind i midten, det der bacon. Så vi puller bare bossen lidt væk derfra. Hvorfor du skal have food buff for at nakke en... Det er derfor du fattiggør, altså du waster food buff, fuck. Det er fucking retarded. Hold nu kæft, mand. Det er det Okay, jo. let's go. Det er ikke engang det bedste food du bruger, men det er Jo, det er det bedste for mig. Lovers to enter the stage. Er det ikke Fromers, der er bedre? Nej, man vil gerne have det der lort der. There is no power I cannot defile. Jeg bliver til aggro, fordi du healer jo ikke en skid. Og jeg er bange for den linje der, holy fuck. Jeg kan bare blinke igennem den. Broken. Jeg kan med til igennem den, how about that? You Okay. grow complacent. Jeg skal soak med en ally. Jeg håber ikke, du skal soak alene, bro. Nej, jeg skal bare stå stille. I draw this wood with devoted Lad os blood, bare tænke der, hvor du står så. Ja. given willingly from a champion's frozen heart. Fuck, et fedt på 1. Perfekt. From darkness, sirens come forth. Okay, hvor er den bitch? Coax the power from these ancient Det er bare fedt, men jeg kan ikke se den. Rattle Stand with an ally. find him. Start movement, den har jeg også. Men jeg må ikke absorbe nogle af de her ting. Gid hun komme herhen, den her bitch. On the heart of Azeroth, feeding its energies into her ritual. Nå, bare en nyt boss nu. I just come to this realization. First Arcanist being you. Og det var da ikke så hårdt. Lovers We fucking did it, no way. with me. Hvis vi får en fun Titan Fortune, så tager man den. No fun. Når jeg fik en stav, Once again, your empire Chainsmoke. crumbles, den Azara. er grim. Your Yeah, master will be disappointed by this failure. She wanted us divided. Fighting each other kept us distracted from the true threat. Azara wasn't the Bang only on one it. manipulated. G6. The Eternal. Sheesh. Not really